Min start på cykling ud af alder kom i sommer, da mine forældre fortalte om, at de havde været ude at cykle en tur med en frivillig her fra lokalområdet. Og på det tidspunkt vidste jeg med det samme, at det var under den organisation, der hedder Cykling Uden Alder. Den betydning, det har haft, at vi begyndte at cykle, er, at min første besøg herude hos min far, som er en svær dement mand i dag, er tungere og sværere, for dialog er ret begrænset. Så jeg synes, at tiden står rimelig stille, når man besøger en dement pårørende. Men efter vi begyndte at cykle, har vi en helt anden og klar kontakt, og vi har 2 timer, som er fyldt med kvalitet og nærhed og gamle minder. Det er noget af det bedste, vi overhovedet kan gøre for ham. Ligesom du plejer, Anna. Jo, det kan du. Du er så god til det. Ah, du er sej. Så nej. Skal vi prøve med begge til? Ja, lad os bare gøre det. Er det godt at komme lidt ud, Anna? Ja, det er godt. Ja, du sidder godt. Det var det andet. I var det flot vejr, hva'? Ja. Det er så fint. Vi mødes her på plejehjemmet. Min mor kommer lidt i forvejen, er inde og gør min far klar, får ham i tøjet, giver ham varmt tøj på. I øvrigt så har hun, det venlige menneske, taget varm kaffe og brød med. Og så ryger vi op på cyklen, og så finder vi ud af dagens tur. Der er aldrig nogen gøremål, der er ikke noget, vi skal, men vi finder nogle ture, som passer til dagen. Og vigtigst af alt, så finder vi en bænk, hvor der så sidder vi og får kaffe og kigger ud over vandet og siger, at det er faktisk ret fantastisk. Selvom man er blevet syg, så kan man godt have det godt. Ja, det er ikke flot, Ejner? Ja, det er så fint. Ja. Altså, jeg kan mærke stor forskel på, når Ejner kommer ud i naturen, og han starter med at sige ikke rigtig så meget, så efterhånden, så kommer sproget mere og mere frem. Og når han ser nogen, han møder nogen, bliver han rigtig glad, når de siger hans navn. Så når vi møder nogen, så siger han bagefter, og de kunne kende mig. Hej, yes. Hej. Kan vi ikke komme ind og give mig en hånd her, du? Jo. Ikke? Jeg mangler sgu nogle stærke folk. Så er her. Ja, det er dig, ikke? Væk med det der. Kom så. Så derfor, når vi møder nogen på vejen, så siger jeg, kom lige ned og hils på Ejner. Det synes jeg er rigtig vigtigt. Kan være det godt. Hej, Søren. God arbejdslyst. Sonja, var du til foredrag på i kirken her? Ja, hvor der var en præst fra Aalborg, der fortalte om sorg. Okay. Hun sagde, når man så blev spurgt om, hvordan går det? Eller hvis man starter med at sige, for eksempel, hvordan har du det? Åh, jeg har det rigtig skidt. Det er noget værre måde. Og, sådan ja, noget. Ja. Og så siger folk, nå, men du skal også bare det og det. Og du skal se at komme op på mærkerne. Der skal man i stedet for at lade vedkommende tale færdig. Ja. Og være ked af det. Mm. Og komme ud til vejs ende selv. Mm, mm. Så vender billedet, så kører de den anden vej. Også den der, som jeg også synes er så god. At turde være midt i livet, lige der, hvor du er. Mm. Mm. Ja. Og hvad er det for en, du selv har fundet på? Hvad var dit eget citat, ja? Skøn den friske luft i hovedet. Kunne du mærke, det bliver lidt friskere her, Anne? Ja, det var fik du lidt ind på kinderne. Så er det skarpe benene, lige så snart den kommer. Ja. Det er sådan set meget stærke oplevelser, fordi han bliver lidt den gamle.
når vi er ude og cykle. Det er ligesom om den der luft går ind, og bagefter, når vi så kommer ind, ej, hvor har det været en dejlig dag, siger han så. Og når, når Jan så kører, så kører vi hen, hvor der er sådan en lille nedstigning. Og så sidder han sådan her, pas nu på, pas nu på, kør nu for sent. Åh, det er godt kørt, han kører godt ham deroppe. Men jeg vil også sige, som familie for os, der har det været, det er så værdifuldt. Det er ikke sådan noget, det er ikke noget, man kan købe for penge, altså. Det er fantastisk. Stærke oplevelser. Det underlige er, at de møder, vi har ude i byen, ude i byrummet, dem vi har i dag, alle de mennesker, vi møder i dag, vil ikke være det samme møde, hvis de kom herned og besøgte Ejner på plejehjemmet. Der Nej. Sker noget andet, når man bevæger sig ud, når ja, man det er gør det. Så er det et andet møde. Ja. Og det er det, cyklen kan. Ej, så også, lige meget hvor vi kommer, så siger jeg, nej, hvor er pænt. Har bare så pænt. Han er meget taknemmelig. Ja, ja han er virkelig sød. Ja. Det er han. Herinde bliver det også ligesom forventet, at Ejner skal sige og gøre nogle ting. Derude, der kommer tingene til ham, og så siger han nogle ting. Det er en fantastisk opfindelse.